Leo rystede kuglen en enkelt gang og betragtede de vivlende snefnug. Med et føltes det, som om sengen blev blødere. Blødere og varmere, og hans øjne lå tungere. Stille og roligt dalede sneen ned over slottet. Stille og roligt, og rundt og rundt og rundt. Leo gabte og mærkede, hvordan hans tanker begyndte at miste mening. Hans hjerte, der for et øjeblik siden havde slået hurtigt, satte farten ned. Stille og roligt slog det. Stille og roligt. Og rundt og rundt og rundt. Leos øjne gled i. Han sov, og han drømte om et lille sært væsen, der lignede en dreng, og så alligevel ikke. Ørerne var for spidse, hovedet lidt for stort. Han havde en blå hue og et mønstret halsterklæde på. Du skal ikke være bange, sagde drengen, der ikke var en dreng, og rakte en hånd frem mod Leo. Kom. Leo tog den fremstrakte hånd og var ikke spor bange. Inde i glaskuglen fortsatte sneen med at dale, og i det øverste vindue, i slottets højeste tårn, tændte et sit lys.